Vi er Secomea. Vi er specialister inden for Secure Remote Access til industrien, til maskinbyggere og producerende virksomheder. Vi laver sikker fjernadgang til industrielle maskiner, som er en kombination af hardware og software, som derved både understøtter det nye og det gamle. Her er så vores hardwarebaserede IoT Gateway, som er en enabler til adgang til det forskellige industrielle udstyr, der sidder på maskinen rundt omkring i verden. Og her er navnet Secomea, som står for Secure Communication Made Easy. Man kan altid spille baseball med en basketball, men det kan være relativt svært at vinde, når man gør det. Når man bruger den rigtige teknologi til det rigtige formål, og får løst den problemstilling i at få en fjernadgangsløsning, som er super enkel og effektiv at bruge, uden at gå på kompromis med sikkerheden, så har man et godt forspring. Markedet er ungt, mulighederne er fantastiske, og vi tror vil være den, der bliver markedsledende på det her.